Så har vi Nigella. Ja. Små frø, der hedder Jomfru i det grønne. Der er en meget kendt kogedame, som jeg fulgte dengang, at jeg var en lille ung dame. Mm. Faktisk kan man blå, og hun brugte dem rigtig meget. Mm. Det er derfor, jeg fik øje på dem. Mm. Tilbage for lang tid for. De dufter, altså, når de bliver stegt, ikke? Alle ved, hvad narnbrød er. Oh. Så den følelse overfører vi til kålen. Så når vi tørrester Nigella-frøen, så får hele køkkenet sådan en lækker følelse af Marokko. Mm. Og det drysser vi hen over vores kål. Så man kan godt stege hele den her pose, og så putte nogle i en lille bøtte, og så har man til de næste par dage. Drysser hen over, det ser smukt ud. Kan den nok? Ingenting andet end smag, og det er vigtigt. Og sikkert også lidt sundt i den. Mm. Det håber vi. Mm. Den kan give masser af smag, og smag er vigtigt, når du skal være sund. Ja. Mm. Kan den komme på skyr? Aner det ikke, det kan du prøve. Mm.